Hvad så alt sammen? Vi skal åbne en til kasse, fordi sidst der åbnede vi en og fik en god ting. Den solgte vi og købte en Frontside Misty og en Chroma-kasse. Så ja, nu åbner vi kasse. Og jeg vil godt have en kniv. Hvis jeg får det, laver jeg en giveaway. Eller en manowar. Koster. Like an earthquake. For man. Ej, man, så får jeg en deadly poison. Men jeg kan ikke engang se skinnet på den. 2 hours later. Har jeg lige købt en Frontside Misty. Den er fed.